Hij rennen. Jeg går på norske spillesvej, og jeg har lavet en lille maske. Jeg kan ikke kunne se solen, det kan vi jo heller ikke om natten. Men jeg så kunne se den om dagen. Jeg ved, at vi skal flytte de andre billeder, så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en kletcher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter du ned, ikke? Og kigger. Ja,